Nu skal du prøve at se her noget af det smarteste, som jeg har fået hjem. Det er taskeskabeloner. Og ud fra denne ene skabelon kan du se, at du kan lave 6 forskellige taskefasoner. Og skabelonerne er simpelthen nogle plastikskabeloner, som du kan se her. Hvor der er nogle forskellige modeller i og fasoner i. Og heroppe kan man så se, at hvis man bruger den blå og den røde streg, får du sådan en bestemt slags taske. Og bruger du den grønne og den pink hernede, får du nogle andre. Så ud af sådan en skabelon, kan du lave 6 forskellige modeller. Så kan man jo altid lave firkanter og trekanter på almindelig patchworkvis, som man ellers ville gøre. Og du kan også lave det et helt flot stort stykke stof. Den jeg har her, som du kan se, hedder Florida. Men jeg har også fået den her hjem, som hedder California. Og det er fuldstændig samme princip. En skabelon og 6 forskellige slags tasker. Den her kan jeg se, at man både kan bruge til rygsæk og som en skuldertask. Og som du kan se, er der nogle fine plastik skabeloner med, som man lige kan tegne efter. Og så kan du få tasken helt, som du kunne tænke dig. Det synes jeg er smart.